Tæt trafik over bagerste område. Kommer godt Dan imod Heimer. 1-0 til Næstved. Så gør han det igen mod Vejle. Den gode Andreas Heimer. Andet sæsonmål. Og de tager altså igen fusen på Vejle med de her sublime hjørnspark. Knastørt slået ind af Mathias Kisum. Og så lige pandebræsken på Andreas Heimer. Der gentager kunsten fra sidste opgør. De her to mandskaber mødes, hvor de også gjorde det på hjørnspark. Og stensikker scoring. Og fortjent, må vi sige, af Næstved, der har siddet på spillet de første minutter. Og en overraskende føring, må vi sige, med en god moral for Næstved, der har lagt rigtig, rigtig godt på land. Og Vejlemandskabet er fuldstændig prisket lige nu. Har stort set ikke været på bolden, og nu er de også bagud. Ligaens suveræne førerhold. Undskyld ud til den indskiftede kantspiller Todorovic, der både kan spille som kantspiller og som højre bak. I det her tilfælde rykker op på kanten i stedet for Ahmed Hassan. Francis, der lige nu ligger helt op på toppen. Fine kombinationer. Adam Jakobsen med tid og plads. Så kan han slå indlægget. Kommer godt Dana imod Finn Bogason. Kan han forvente Fakir med afslutningen. Den går i kassen. Fakir med afrettet skud. Og så får de udligningen. Og det er igen 16-årige Wahid Fakir med sit andet mål i to kampe. Ja, det er selvfølgelig på en kedelig bekostning for Næstved, men en vigtig, vigtig udligning for Vejle. Og så får de alligevel udlignet i tide, og måske kan sætte det sidste angreb ind mod de tre point. Adam Jakobsen her med tid og plads til at slå indlæg ind i feltet, og så er Fakir klar. Ikke den bedste kommunikation og forsvarsarbejde af Næstved-spillerne, men det der, det var koldt udnyttet af 16-årige Wahid Fakir. Alexander Schmidt mister bolden, men Francis overtager. Sidste dampe kører vi på lige nu. Francis over for Ajeti. Men så redder han den der, Ajeti. Og her bliver der fløjtet af. 1-1 ender det mellem Vejle og Næstved.